Now we are going back to Rasmus. Hallo alle sammen, stiller tilbage. Den må skal filme. Dun. Tilbage, så vi kan se noget. We'll do it. I'll do it. Do it. Skal I jo ikke selv længere frem? Du har ikke noget tøj, Rasmus. Det kommer. Noget til ham. Hæt noget til ham fra en dør, mand. Nej. Det er så sjovt. Du. Og så spiste du. Ew. I'm not going to do this shit. Her kommer jeg. Asger, det stod vel over ved at flække. Asger, du er den næste. Hvor en løvehjerne ved det. Nej, du er den. Asger er den næste. Asger, Karina, Asger er rundt. Slut her. Don't do this to me.